I denne video vil vi demonstrere, hvordan man nemt og simpelt tilpasser sit ur med linke. Vi kommer til at vise dette med to forskellige værktøjer. Det første er den lidt billigere løsning, det blå linkeværktøj, og den anden er en lidt mere avanceret løsning, hvor du både får en slåplade, en hammer, en tang og 3 slåpinde. Det man skal kigge efter på sit ur, det er de små pile, som indikerer hvilken vej man skal slå pinden ud på. Du liner linken op, så pilen peger i en rigtig retning, og bruger herefter værktøjet til at skubbe pinden ud. Når pinden er halvt ude, kan du nemt fjerne den med fingrene, og så er du halvvejs med at tilpasse dit ur. Vi gør så præcis det samme en gang til, tager stiften ud, og har nu fjernet et led fra uret. Stiften har 2 ender, en flad ende, som vises her, og en rund ende, som vises her. Når du skal sætte stiften tilbage i uret, sætter du den runde ende ind først. Herefter kan du bruge værktøjet til at skubbe stiften helt ind. Du kan eventuelt også tage en lille hammer. Og på den måde har vi tilpasset linken på vores ur. Man kan gøre det blot med et led, eller fjerne så mange led, som man nu engang har behov for. Processen er meget sammenlignelig, når vi snakker om det lidt mere avancerede linkeværktøj, som jo består af den her slagpade, stift og hammer. Her kigger vi igen efter pilene, liner den op med en af hullerne i slagpaden, tager stiften og hammer pinden ud. Endnu en gang trækker vi lige med fingrene pinden det sidste ud. Det gør vi en gang til, for så at have fjernet et helt led. Endnu en gang skal vi have sammensat de to dele. Her er det vigtigt at huske, at det er den runde del af stiften, som skal sættes ind i uret først. Og herefter kan man nemt og simpelt hamre det sidste stykke ned. Det er, hvordan du tilpasser linken på dit ur med det lidt mere avancerede værktøjssæt. På de fleste ure sidder der også en lås, hvor man kan lave finjustering, hvis uret lige skal sidde en lille bitte smule bedre. Her på denne lås kan man rykke imellem 4 forskellige huller. Her bruger jeg en slåpind, som nemt kan gå ind og trykke på springbaren, så den løsnes. Springbaren ser således ud, og herefter liner jeg den op med det hul, jeg gerne vil rykke den til, presser den ned, og så har vi altså lavet en finjustering på vores ur.